передача будет Беккеру. Больше просто некому. Микель Беккер! Просто потрясающий. Я говорил вам, что этот человек, тот, на кого стоит обратить. Sieltä tulee Fritz Mikkelbecker ja oi oi, mikä harhautus! Enra pelaa itsensä maihin. Nielsen spillede helt fri i slottet, og Rikken, han behøver altså ikke nogen hjælpende hånd for at blive fri i slottet. Den der finske bak, jeg ved ikke, hvor han er henne på isen, men han er i hvert fald fuldstændig væk. Vi ser spillet en gang til her. Rikken får den i midtzonen, går lige ind om den finske bak, og baghånden er helt op i nettaget.
på Nashville-målmanden Pekarinne, der er fuldstændig chanceløs. Ja, det her det er jo et klassemål. Finland har taget time out. Vi har simpelthen bronzevinderne fra OL for et par måneder siden. Fuldstændig på krogen. De er rystede, og Jallonen har valgt at tage en time out over den finske bronze. Nyd lige den her baghånd fra Peter Reggin. Det er fabelagtigt. Det er fabelagtigt, og det er jo ikke kun på grund af, at Danmark har lavet to mål. Finnerne har ikke haft puckkontrol i Danmarks zone endnu. De har sat et par taklinger, de har ikke haft et reelt skud på mål. Det er skud, Frederik Andersen har taget. Det har været et nedlæg fra en meter over midterlinjen, hvor i stedet for at lægge den ned i hjørnet, så lagde man den på mål.